Hvor du sætter ild. Der. Meget vigtigt det der, ikke der. Hvis du gør det den anden vej, så fedt. Så flamberer vi dig. Og skal du være hurtig lige ned på. Fjern din hånd, du skygger. Ja, Du skygger for kameraet. Det er ikke vigtigt, om du bliver brændt eller ej. Men det, jeg fjerner det lige. Så længe billedet bare pitch perfect vælter, så går det, okay? Skal vi gøre det, vi kan hæve det lidt? Skal vi ned der? Ja, det ser godt ud. Det er for sent. Så hvor det lugter. Ej, det lugter sådan en Kina-forretning. Kina-forretning. Ja. Her har du deres hemmeligheder med bag lugten af Kina. Nej, det er møllekugler. Og så du skal gøre det, mens den tænder, Valde. Nej, ellers skal du ikke tænde dem. Du skal gøre lige sådan, du har tændt. Så sæt det op på bordet eller Og det sådan hele er noget. sådan stort, Valde. Valde, du kan ikke gøre. Ellers så er stadigvæk ikke til at klar. Prøv at se, Valde. Klar. Ja, du skal bare være hurtig. Så sagde jeg. Bolle. Det minder helt om nytårsaften. Ej, det kan I her. ikke høre lugte? Lugt hvad? Stund der i endnu 2 minutter. Det minder mig lidt om nytårsaften her. Nogle af de ting, man kaster. Og så er I klar til skiftet? Nej. Du skal varme. Så meget væk kan man ikke varme ud. Det er egentlig ret. Man står simpelthen sådan her. Hele tiden. Fuck, hvor er det Så er der, sjovt. man Lugter det godt deroppe? etanol, så der er 80 grader. Og Du burde ikke faktisk sætte den der, nu må jeg tænke over det. Det var en meget ønskelig gruppe. Ja, for den gør den forkerte vej. Ja, Det er et om 7 det har været meget pænere. Fordi så har de alle sammen kørt rundt den samme vej. Vi nærmer os slutningen. Det er der kommer over her, det vil være.